Bare film Pia i den stilling der. Det kom på, Pia. Nå, nu skal vi være stille igen. Fordi nu får Thomas ordet. Ja, tak for jer. Hej. Så ja, hej. Jeg hedder Thomas. Jeg er 29, og jeg har også boet lidt rundt omkring. Jeg kom ned fra Uberød, jeg til Svendborg, så flyttede jeg til Odense, så flyttede jeg til København, så flyttede jeg til Norge, så flyttede jeg tilbage til København, så flyttede jeg til Odense, så flyttede jeg til Kolding. Så jeg har været sådan rundt omkring over det hele. Det vil min præsentation også være meget præg af, at jeg bare stukket fuldstændig af, som om at jeg har været et batteri, altså et fyrværkeribatteri, der bare hele tiden. Jeg har ikke rigtig kunne skelne mellem, hvad der har været virkeligt, hvad der er virkeligt, hvorfor det er virkeligt, hvad der er mine tanker, hvad der er andres tanker osv. Ligesom Kiki har talt meget om, så det er sådan lidt det, jeg bygger ovenpå, bare på en anden måde. Så giver det måske også god mening. Jeg vil bare gerne starte med at sige tak for jer, og tak for det, som I gør, det som I bidrager med, den måde, som I er på over for jeres patienter. Det er noget, som... Altså, jeg ville ikke kunne stå her i dag, hvis det ikke havde været for jer, virkelig. Og det, som I gør, ikke nok med, at det bare er mig, det handler om, det er ligesom på en måde mig, det ligesom repræsenterer alle mulige andre af jeres patienter, som nok også har det samme at skulle sige, hvis de havde mulighed for at stå her. Så vil jeg også være sikker på, at de vil sige hjertens tak for den indsats, I gør, og den måde, som I forandrer folks liv på. Hvilket kan være svært at se, fordi jeg er blevet indlagt i 2017, og det er rigtig mange år siden efterhånden, så er det 2023, og jeg har været medicinfri omkring 3-4 år nu. Så der er sket sindssygt meget siden, at jeg snakkede med Gitte første gang inde på TIT, som det var over ved Netto nu, og jeg ved ikke, om jeg nåede at snakke med Rie på det tidspunkt, men Rie har været min primære behandler igennem alt det. Så tak for jer, og jeg vil prøve at svare på, hvordan at jeg fik hjælp til at helbrede mig selv før min diagnose, hvad der skete under min diagnose, og hvor jeg sådan er henne i dag, og hvad for nogle teknikker, metoder og strategier, jeg har brugt for ligesom at grounde mig selv i de situationer, som lige nu trækker en hen i, som man skal lære at navigere i, for ikke at miste besindelsen fuldstændig afdeles. Så min intention den er at inspirere og dele personlige indsigter og fortællinger med jer. Og ja, før diagnosen, der vil jeg tale om min barndom, om mit teenageliv, mine udfordringer med tidligt voksenliv, min grænsesøgende adfærd, hvor jeg hele tiden har prøvet at finde ud af, hvor langt jeg ligesom kunne strække det, jeg skulle være til. Fordi at min livsindstilling har været indsat på den funktion, hvor jeg bare gerne ville det hele samtidig. Jeg kunne ikke få nok. Og min diagnose og min indvirkning og betydning har været ligesom at finde ud af, at jeg gør lidt for meget, og jeg er blevet til at trække mig selv lidt i baggrunden. Og det her med at skulle kede sig, det vil jeg... Det er jo sådan noget, jeg hadede. Så derfor så bliver jeg nødt til ligesom at finde ud af, hvordan jeg kan tage det med ro, få støtte og terapi til det, så det er om stresshåndtering, om forebyggelser, og så her efter diagnosen, hvad for en betydning det har af den selvindsigt, jeg har fået. Forstået på den måde, at jo mere medicin jeg har været på, jamen, desto sværere har det været at lære mig selv at kende. Og så har jeg prøvet at trappe lidt ned i medicin, og så er jeg gået sådan lidt op i selvindsigt. Og så jo mindre medicin jeg har været på, desto lidt bedre har jeg lært mig selv at kende. På grund af det, som Rie, på grund af det, som I gør, de metoder, redskaber, strategier, teknikker, måder at tænke på osv., har ligesom gjort, at den her balancegang kan blive mulig fra at gå fra syg til måske stadig at være syg, men i hvert fald føle sig rask. Ja. Min barndom og mine tidlige udfordringer startede dengang, at jeg var 5 år gammel, og min far han pludselig begik selvmord. Og der fik jeg sådan et stort chok, der så senere har gjort, at jeg ikke rigtig har kunne finde mening i mit liv, fordi at ham, der har skulle været for mig, han tog sit liv så tidligt. Så kan jeg måske også gøre det samme, hvis jeg får det rigtig svært. Så det har ligesom været den bagvedliggende årsag, tror jeg, der ligesom har gjort, at jeg har haft rigtig mange selvmordstanker. Jeg har haft rigtig svært i livet, hvordan jeg skulle navigere, når tingene var svært, og jeg har været i en meget stor eksistentiel krise, hvor jeg ikke har vidst, hvad der ville have været det bedste, om jeg skulle stoppe mine smerter, eller om der var en eller anden højere mening med tingene, og så stole på den, og det er ligesom der, hvor at jeres hjælp har gået ind og påvirket mig på den måde, at
stole på mig selv og have tillid til mig selv. Men det har bare været rigtig svært, fordi jeg har haft rigtig mange interesser. Så jeg har hele tiden gerne ville rigtig mange ting. Så det har været sådan et stort dilemma, sådan skulle jeg fortsætte med det, jeg gerne ville, eller skulle jeg bare give slip og lade mig dø på grund af det, som min skolepsykolog fortalte mig dengang, at jeg havde hende at tale med. Så sagde hun, at nogle gange falder man ned i et stort hul, man ikke kan komme op af. Og det var ligesom det, der gjorde, at jeg lavede en begrænsende overbevisning inde i mit hoved, som ligesom legaliserede, at hvis tingene bliver for hårdt, jamen så kan jeg bare trække stille. Og så mine teenageår, det prøvede også lidt præg af det. Jeg tog på efterskole, musik efterskole, og så flyttede jeg til Odense, startede op på Flow, også med musik, og jeg begyndte at rigtig godt, som bare kunne lide at ryge mig godt skæv. Ligesom trække mig lidt fra det hele, og så gå et andet sted hen, hvor ting giver mening på min egen måde, og så snakke om noget, der ikke giver mening, hvis det var, at man ikke var skæv. Så det var også på grund af, at jeg havde en generel følelse af at være rodløs og forvirret og meningssøgende. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle med mit liv, og en teenageperiode, det er også et sted, hvor der sker rigtig mange ting. Så jeg blev egentlig bare ret forvirret, og så flyttede jeg til Norge og kom tilbage til København, og jeg fandt en kæreste. Det var her, hvor jeg fik min maniske episode. Da jeg slog op med min kæreste 1, som jeg kalder hende, jeg har 3 kærester, der skete der sådan en stor følelsesmæssig ændring inde i mig, at siden jeg kun har haft min mor, så har jeg fået min tilværelse til at give mening, sådan at jeg blev nødt til at have en kvinde i mit liv, der kunne holde sammen på mig. Og nu havde jeg mistet hende, så havde jeg ikke nogen, der kunne holde sammen på mig længere. Og så føler jeg bare sådan fuldstændig, og nu begynder det at blive mega spændende. Fordi så flyttede jeg fra Christianshavn til Østerbro, jeg tog til Sankt Petersborg og besøgte min kammerat derovre. Jeg havde et mega højt forbrug, jeg købte dyre skjorter, dyre højtaler, ure, alt muligt, hvad der sådan lige faldt mig ind, og jeg var meget interesseret i computer og få solgt dem, og købte nogle printer, som jeg kunne printe klistermærker ud på, som jeg kunne hænge op i hele København, og jeg var porsystemer, og jeg var bokser, og jeg var lærerstuderende, og jeg er streetartist, jeg tog til fester, jeg tog en masse stoffer, jeg tog kokain, amfetamin, ketamin, speed, 2CB, og så røget rigtig meget hash. Hvordan er det penge til alt det? Jeg har arvet 720.000 kroner af min far. Det var så vildt, Jeg havde vikarjob på en skole, jeg blev senere ansat i Tivoli, fordi jeg tænkte, okay, det højeste formål med mit tilværelse, det er at have det så fedt som overhovedet muligt. Igen, det der batteri, det var bare... Og der var det, der skete noget super magisk. Jeg ville have et job i Tivoli, sådan at jeg kunne køre i forlystelserne så mange gange som overhovedet. Ja, så det gjorde jeg. Altså, jeg havde det så fedt. Og så lige pludselig, så ville jeg prøve dæmonen for anden gang, og så sætter jeg mig forrest, og ved siden af mig, så sætter sig så den her virkelig smukke britiske kvinde, som begynder at tale med, og forklarer Einsteins relativitetsteori på vej op af det der. Det er jo bare for at sige, vi bliver så kærester, og jeg tager til England og besøger hende, hun flytter til Newcastle, jeg flytter tilbage til Odense, og der sker sådan alle mulige vilde ting, og det er så også det, der senere forårsager min indlæggelse, den her idé om, at hvis jeg ikke havde en kvinde, der kunne holde sammen på mig, jamen så ville mit liv være meningsløst, og det var så det, der gjorde, at jeg blev indlagt. Men det her, det er så et billede af mit visa til Rusland. Og det er så mig, der står og læser et eller andet brøldigt højt, der ikke rigtig giver særlig meget mening i dag. Så nu vil jeg gerne forklare, hvad det vil sige at have en mani. Og det er jo sådan nogle få billeder af mig. Altså, jeg synes, jeg ser meget sådan underlig ud her. Jeg fik jo en kæmpe tatovering på brystet, jeg stadig har. Det var bare, så skulle ske helt andet, jeg skulle nå at gøre tingene, inden jeg nåede at fortryde det. Hele tiden. Så min mani, den lyder sådan her, og det var sådan en sang, jeg lyttede rigtig meget til i tidernes morgen. Jeg forestiller, det var kører derovre. Det var slet en gede, der var sådan en. Jeg kunne ikke rigtig finde en brud i noget. Det var så bare sådan hele tiden. Forestil dig, det er sådan den der ryg, der bare så kører i. Ja, så sker der det, at min mor, vi tager den igen,
Min mor, hun ringede. Så ringer min mor fandme lige pludselig, og så siger hun, prøv at Thomas, der er noget fuldstændig aldeles galt med dig. Og i det har jeg fundet ud af, at hun ringede nok, fordi at hun dels kunne mærke det, men måske også, at nogle af mine venner faktisk havde sagt til hende, at hun var fuldstændig varemakkeren der. Så min mor, hun ringede og bad mig om at skulle tage kontakt til en anden telefonlinje, som jeg snakkede med, og personen derinde sagde, at jeg skulle tage til en læge, og så havde jeg samtaler med ham, og så kom jeg videre til en privatpraktiserende læge, der diagnosticerede mig med bipolar affektiv sindslidelse, og jeg ville ikke rigtig tage medicin, fordi ligesom at kigge ind, jeg var lost nok i forvejen. Altså så jeg ville ikke have det der slør over mig, jeg var bange for min kreative skaberkraft, at blive meget påvirket af det. Og så var der hende, min kæreste 2 fra England, som jeg lige pludselig slog op med, fordi det kunne ikke lade sig gøre. Altså, jeg kunne ikke have fuldtidsstudie det år, jeg kan ikke have fuldtidsstudie herhjemme. Altså, det er bare de praktiske foranstaltninger, det fungerede bare ikke på den måde, selvom I stadigvæk elsker hinanden virkelig, virkelig højt, så kan vores forhold bare ikke hænge sammen sådan på en helt afpraktisk måde. Så jeg flyttede tilbage til, så her, nu er vi i Odense. Jeg havde min egen lejlighed, jeg slog op med min kæreste 2, og jeg havde rigtig tæt kontakt til min søster og hendes medicinstuderende kæreste, som hjalp mig rigtig meget med at sådan søge hjælp faktisk, og det var her, hvor jeg havde mit første besøg hos psykiatrisk skadestue, hvor jeg fik terapi, og det der faktisk skete var, at jeg fik samlet mine tanker en lille smule. Det var faktisk rigtig godt for mig ikke at have noget, der ligesom var godt og noget, der var dårligt, men det hele det bare var sådan lidt det samme og være sådan lidt mellow. Fordi det gav mig anledning til at trække mig lidt tilbage for mig selv og sådan se, okay, hvad fanden foregår der i mit hoved? Og der skete så meget i mit hoved, så jeg prøvede at udtrykke i nogle malerier og i nogle tegninger her. Den grundfølelse, jeg havde under min første indlæggelse i 2017, den minder så meget om det, der sker i Matrix der, hvor at Neo han vælger, hvilken pille han skal tage af Morpheus. Og det var den her eksistentielle tvivl, sådan, okay, nu skal jeg stole på, at den virkelighed, jeg lever i, faktisk har en årsag til, at jeg er her. Eller er min smerte for stor til, at jeg kan tillade mig selv at være i live? Så det vil jeg gerne illustrere igennem den scene her, hvor at Neo han får valget mellem den røde pille eller den blå pille. Det er psykiatrien. Det er rige. Gangsterige. Tumbling down the rabbit hole. You can say that. I can see it in your eyes. You have the look of a man who accepts what he sees because he is expecting to wake up. Ironically, this is not far from the truth. Do you believe in fate? Det er så mig, der er Neo. Why not? Because I don't like the idea that I'm not in control of my life. I know exactly what you hate. Let me tell you why you're here. You're here because you know something. What you know you can't explain, but you feel it. You felt it your entire life. But there's something wrong with you. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. It is this feeling that has brought you to me. Do you know what I'm talking about? Matrix. Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison
before you are mine. Unfortunately, no one can be told what the Matrix is. You have to see it for yourself. This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to do. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. Sådan lidt det, jeg var i, ikke? Så psykiatrien tillod mig at vågne op til sandheden. Den verden, som virkelig er. Så, og det var sådan de tanker og overvejelser, jeg havde, de billeder fra dengang, det er oppe tit. Og hvad var meningen med mit liv, og det gav mening at slå mig selv ihjel for at få smerten til at forsvinde, og fordi der ikke var nogen, der var i stand til at forstå mig, fordi at min sygdom gjorde, at mine tanker på ingen måde gav mening. Så det var den her eksistentielle tvivl, jeg havde. Og det har taget min journal. Årsagen til min henvisning, der var blevet udredt, det er, at PT efter indlæggelse er udredt med IASE og PSE, som viser selvforstyrrelse samt førsterangssymptomer i form af tankehørighed, tankefradrag, tankeudspring og tankepåføring. Derefter har jeg fået diagnosen paranoid skizofreni. Og så den negative, fordi at der er nogle mekanismer, der er blevet fratrukket i min tankevirksomhed, som bare har gjort, at det hele har været et kaos at være i. Og det vil jeg gerne illustrere igennem et digt, som jeg har skrevet, fordi at jeg har optrådt med Poetry Slam efterhånden mange år. Jeg har aldrig vundet noget, men det giver mig bare en stor frihed at stille mig op på en scene og ligesom dele, hvad der foregår. Den her, den hedder I, og den illustrerer den måde, jeg ligesom prøvede at finde ud af, hvad for en kontekst min virkelighed var omkring mig. Ved ligesom at beskrive det sted, jeg var i. Den kommer her. Jeg er tom for ord, tom for minder. Jeg er en beholder for sjælen, som på et tidspunkt forsvinder. Intet i mig er mig. Jeg er blot oplevelsen af mig selv og dig, som ikke kan finde hjem. Men du er omringet af materialiteter, som det siger, skaber lykken. Men er lykken må noget, man hænger sig i. For de siger, at din fantasi ikke har noget at være i. De skaber det, som du vil blive. Alle dine drømme bliver filtreret gennem en si. Der er de drømme, som bliver til noget, og så er der det, du allerede har fået. Du bliver til det, du selv har sået i dit hoved. Har du det, der skal til, hvis du altså vil. Modet er at turde starte i øjeblikke, som aldrig føles parate. Jeg er tom som en beholder, holder mere i mine hænder, end jeg selv kan være i. Det ydre er afspejlingen af det indre, og mindre er godt og flot er det at kunne være sig selv. Held af, hvad der sker, når forberedelsen møder muligheden. Uduligheden kender vi alle kalde efter nogen, som kan fylde mig op, for jeg er tom. Kom. Nu er det på tide, at I skal vide, at I skal bide mærke i, hvad det vil sige at løbe tør for ord. I mit hoved er der et kor af stemmer, som tæmmer mine hænder, der er i gang med at kærtegne dig, for du er det for mig, som jeg kun kan beskrive med ord. Tror kun, at jeg hører dig halvt, for det kan føles smalt at stå alene i en mængde af afgrundsdybe beundringer af det, man ikke må røre, kun må se, blive til, der hvor selvet finder sig selv til ret i dig selv, fordi alle andre er taget. Havde det nogen, elskede af flere, mere vil bare have mere af flere. Jeg lærer af det, som der sker, som det, der ser dig og mig være hver for sig i noget, der har med intense prøvelser at gøre. Hører jeg dig kun halvt, eller bliver du kvalt i lunken fløde af døde følelser, af øvelser, i en fantasi, der gerne skulle blive det, som du lige skulle til at sige, mere lyst til at ligge ved dit bryst og få trøst på grund af den ubarmhjertige verden. Smerten i at
skulle leve er til for at drive en indre angst for det ukendte øjeblik, hvor mit sidestik stikker til dig, for det er blevet lettere at leve uden noget, end at leve med alle disse materialiteter, som konstant slører for lykken. For lykken er jo ikke noget at hænge sig i. Alt imens du downloader en fantasi, som du nu skal leve lykkeligt i. Så ja, altså jeg tog alle de her ting ind og prøvede at beskrive på forskellige måder for at finde en eller anden sådan samhørighed i, hvad der ligesom giver mening. Altså jeg har bare et overload af fysiske, smagslige, auditive, visuelle. Det var bare for meget. Jeg kunne ikke skelne, hvad det var mine følelser, hvad det var andres følelser, hvad det var andres tanker, hvad det var mine tanker, hvad det var mine sensationer, hvad det var min ligesom energi, altså prana, altså den her livskraft. Altså jeg kunne slet ikke, det hele var bare et stort kaos, og det var her, hvor jeg fik 3 års intens hjælp og støtte. Jeg blev sygemeldt fra lægeuddannelse i 1 år. Jeg blev ansat på Niels, hvor jeg fandt kæreste 3. Jeg havde det her 1 time samtaler en gang om ugen med Rie, hvor jeg stadigvæk tænker nogle gange, hvad Rie ville opfordre mig til, hvis jeg nu snakker med hende. Jeg fik psykologsamtaler for at få kastet 2 ud af systemet, og jeg fik koterapi senere som depot, og så derefter fik jeg Abilify. Og det var klart, de her stressorer, der ligesom kommer ind og påvirker mig rigtig meget, når det var, at jeg ændrede min medicin, som jeg så, i stedet for bare at kaste helt, lige strammet ud af. Men klart, det er fint. Mine indlæggelser der har været 3 mine indlæggelser. I 2017, der blev jeg udredt. Mit problem det var, om det som overhovedet sådan, gav mening at leve. Min indsigt det var, at der findes mening i kaos. Så derfor må jeg lære mig selv at kende igennem diagnoser, måske på samme måde som et barn, der lider af dysleksi, skal lære sig selv at læse, eller i hvert fald lære sig sin diagnose, så at vedkommende så kan lære sig selv andre måder at skulle få den samme information på. Så det er ligesom den måde, jeg tænkte. I 2019 fik jeg tilbagefald, fordi at jeg skiftede medicin. Jeg var til en fest, hvor jeg drak alt for meget. Jeg mistede fuldstændig besindelsen, og jeg var nødt til at lade mig indlægge, fordi jeg var bange for at slå mig selv ihjel. Simpelthen, det var helvede. Så døde eller mere smerte. Der findes en mellemvej, og livet går videre, og hvor der er handlinger, er der konsekvenser. Fordi når man lever så meget op i sin tankeverden, så kan det være rigtig svært at overskue, hvad for nogle handlinger jeg gør, hvad for nogle konsekvenser det medfører, fordi man bare er så meget væk fra land, rige, lov og regler, faktisk. Altså hvad der er helt konkret. Så i 2017, der var jeg i gang med at skrive min bachelor på lægeuddannelsen, og hvad der skete omkring mig her, det var bare for meget, så jeg var nødt til at lade mig indlægge. Jeg kunne ikke skelne. Dels hvad der var vigtigst, men heller ikke hvad der var andres idéer, tanker og følelser i forhold til min egen. Og den indsigt jeg fik efter at have fået 10 til eksamen, for det ikke skal være løg, så var det, at jeg kommer i mål, når jeg fokuserer på det, som jeg rigtig gerne vil. Og det, der ligesom ligger til grund for alt det, det var, at jeg læste en bog, der hedder Et kursus i mirakler, hvor jeg bare sådan slog op, mens jeg var indlagt over på P, hvor jeg læste, at jeg er skabt af kærlighed, derfor er jeg kærlighed, og på den måde er jeg skabt til at skabe kærlighed. Og så var det bare sådan, fuck man, der faldt 5 år, og det var sådan, Så der var det, at jeg lavede det her skift inden i min mentalitet, hvor jeg ikke var på medicin længere, hvor jeg så på den måde kunne gå op i min selvindsigt på samme måde, man går op i medicin og ligesom reflektere på et helt andet plan, der sådan har gjort, at jeg var med til at kan stå her i dag. De symptomer, som jeg havde dengang, og som jeg stadig får, når jeg bliver virkelig træt, jamen det er, at jeg har oplevet at skulle miste overblikket over min talestrøm, så jeg kunne bare sådan, måske sige et eller andet, og så bare sådan blive lost på vejen, på samme måde, man bliver væk i en labyrint, og jeg har oplevet at sidde ved køkkenbordet og spise aftensmad med mine forældre, og bare få sådan en absence, hvor jeg bare sådan forsvandt ind i en underlig tankestrøm. Mest af alt, fordi jeg synes, det var mere fascinerende, end at sidde og glo på mine forældre. Også sådan mere lavpraktisk kontekst, at det er ikke særlig sådan nemt at få kontakt til mig, når jeg bare sådan helt væk. Og det var så på grund af, at jeg ikke kunne adskille, sådan, hvad fanden der foregik. Jeg synes bare, ja. Så jeg forsvandt på vejen til min pointe, og jeg forsøgte at finde mening i nogle forskellige bøger, og det var rigtig svært at dele mine indsigter med folk, fordi jeg bare mistede pointen hele tiden. Som om, at
min hjerne den ville for meget, end det som min logiske sans og praktiske realitet ligesom kunne håndtere. Og det tilbagefald, altså triggersne, har helt klart været alkohol, søvnunderskud, besvær med at udtrykke mine behov, ændringer i min medicin, er for mange unødvendige ting, som jeg gik og tænkte over. Det var sådan latterligt. Så vil jeg købe den her vinduespusser, som kan vaske vinduet rigtig godt, og når det kan være, at jeg skal sælge en rullecykler og købe en båd og sådan noget. Og den her tøjstiver, det ville være mega nice at bruge, fordi så kunne jeg stive mit tøj, og det var faktisk så underligt, når jeg tænker tilbage på det. Og det var som om, at jeg var lidt låst inde i mit eget tankefængsel. Det var helt klart det samtale, jeg havde med Rie, der ligesom gjorde, at jeg så stille og roligt kunne komme ind til et sted, hvor jeg kunne bruge min tid og min energi på noget, som egentlig gav mening. Og mine triggers, den her, vi kalder det baby behavior, som et lille barn. Jeg bliver trigget, når jeg bliver overvældet, når jeg bliver træt, når jeg er sulten og irriteret. Og de her ting ligger oven på hinanden, så mister jeg den bare fuldstændig. Eksamener, familiefester, oplæsninger, mangel på kontrol, at min behov ikke bliver opfyldt, aftaler ikke bliver overholdt, at jeg påtager mig for meget af min kalender, den bliver fyldt, og jeg bliver stadigvæk umulig efter 22. Altså. Der kigger det mig ind, sådan bang! Men det skete sådan det, sidste år, der var jeg kommet hjem fra Indien, fra min første rejse til Indien, og så finder jeg mig en kæreste, der hedder Aishwarya, som er født og opvokset i Indien. Og hun kender mig så godt nu, at hun skal ikke snakke med mig efter sådan 21, 30, 22. Der var slukket for lyset, altså der er simpelthen ikke nogen hjem. Mine største udfordringer, før at jeg fik min diagnose, det er at have tillid og overgive mig til det, som er. Altså bare sådan tro på, at vi er her nu, og det er sgu egentlig fint. Og tage en ting ad gangen. Under mine indlæggelser, der var min største udfordring at opdele og identificere, hvad der giver mest mening. Ikke? Og sådan, skal jeg fokusere min energi på research tøjstimer, eller skal jeg måske fokusere på at gøre rent i køkkenet, eller et eller andet sådan mere i jorden. Nu der har jeg lidt nogle udfordringer med at stadigvæk at skulle finde ro og nærvær og udtrykke mine behov. Nok også fordi man aldrig helt lærer det. Og så at sige sådan, jeg har det sådan her på grund af sådan, og derfor så vil jeg bare fortælle det til dig, så vi ligesom kan være afklaret. Bang! Ja, så det er bare nogle ting, jeg går og arbejder på. Og det er bare sådan en stole på den her idé om, at man finder harmoni i sådan nogle simple ting. Arbejde 8 timer, slappe af 8 timer, sove 8 timer, ligesom for at opnå harmoni og balance. Og måden jeg ligesom kom derhen til, det var ved hjælp af psykoedukation, og så også ved hjælp af YouTube, altså hvor mange videoer jeg bare har lyttet til og kigget på omkring spiritualitet og selvbevidsthed og meditationer og alt sådan noget. Det er en del af min hverdag, og hypnotisere mig selv ind i et stadie, hvor jeg egentlig bare kan mærke mit nervesystem og finde ro her, hvor jeg er. Og den indsigt, der kom, det var at skulle læse Sisyfos-myten for det af Camus, fordi han har den absurdes filosofi, hvor han taler om, at det mest absurde, man kan gøre i livet, det er at begå selvmord. Og det var den bog, jeg lyttede til, mens jeg var indlagt, at det var simpelthen ikke mening for mig at skulle tage livet af mig selv. Og psykologi, enagrammets visdom, handler om de forskellige personlighedstyper, der er funderet i gammel visdom fra Egypten, der fortæller om de dynamikker, der får folk til at være, som de er. Så det groundede mig lidt. Og spiritualitet på den måde, at Eckhart Tolle har skrevet en bog, der hedder Nuets Kraft, som har gjort, at jeg har sådan psykologisk tid, mit ur, og så har jeg sådan et nu, som jeg har tatoveret, fordi at når man tænker, så er man i psykologisk tid, og når man ikke tænker, så er man bare fuldstændig nærværende. Det er i hvert fald det, som han taler om i den bog der. Og det var sådan, altså jeg har prøvet at hele mig selv på 3 forskellige planer. Det var så, det første plan, det var mig selv, og det andet plan, det er hjernen, som jeg har fået hjælp til efter at jeg skulle snakke med Rie, hvor jeg talte med den her terapeut, der arbejdede ud fra begrænsende og bevisninger, som sådan tog fat i. Okay, nogle gange falder man ned i sådan en stort dybt hul, man ikke kan komme op af. Var det ikke det, din skolepsykolog sagde? Og så sagde jeg sådan, jo, okay. Og så snakkede vi sammen en time, og så sagde hun, okay, men det kan være, at du ikke finder mening i dig selv, på grund af, at du bare har fået den idé tidligt i din barndom. Hvis tingene bliver for hårdt, så må du gerne trække stikket. Måden jeg kom ud af det på, det var at gå tilbage til den situation, se, at det kun var mig, der havde den opfattelse af situationen. Hvis jeg havde forstået det på andre måder, så ville min følelse ændre sig. Og det var så det, der skete.
Og så har jeg brugt utrolig mange penge, utrolig meget tid på at skulle snakke med den her terapeut om at fjerne alle mulige andre underliggende overbevisninger, som bare har gjort, at jeg bare finder ro og glæde i min hverdag. En anden måde, jeg er blevet healet på, det er kroppen. Der er en, der hedder Per Geding, som har et firma, der hedder Active Form. Og kort og konkret, så har han gjort, at der er kommet forbindelse fra min satellit til min fjernsyn. Og det skyldes, at jeg har fået et stort chok tidligt i min barndom. Jeg har fået nogle piskesmæld, det kan være, at jeg er blevet født forkert eller et eller andet. Og han har hjulpet mig på den måde, at han har givet mig nogle øvelser, som jeg laver morgen og aften, for at fjerne mit fokus fra hovedet, og så komme ned i kroppen og finde balance. Og det har ændret rigtig meget for mig. Det har så også taget 5 år, men nu er jeg på et punkt, hvor jeg stort set kan klare næsten hvad som helst. Fordi der skete efter min indlæggelse, det var, at jeg boede sammen med min kæreste 3. Jeg færdiggjorde min læreruddannelse, jeg kom i praktik på et snedkeri, hvor jeg kun arbejdede 25 timer eller sådan noget. Hvor jeg sådan stille og roligt trappede op, så jeg startede på 8 og så endte jeg på 37 over et halvt år. Vi byggede de her borde her, og det var bare dejligt at komme og lave noget, og så ikke have nogen lektier, og så bare komme hjem og sove, og tage sig af sit liv, ikke? Det er så min kæreste 3, og det er mig, der sidder på en motorcykel, det her Neuschwanstein nede i Sydtyskland. Det var så det grunden til, altså, det er ligesom alt det, der har medført, at jeg har arbejdet så pisse hårdt på mig selv, jamen, det har så også gjort, at jeg kunne gøre de her ting, hvor jeg har taget mig ud bag på motorcyklen, så var kørt ud i Europa, så det har været Italien, Slovenien, Østrig, Tyskland, Frankrig, Monaco, og tilbage igen op igennem Polen og sådan nogle ting. Så det har også bare været dejligt at skulle sidde på den der motorcykel, og så bare kigge på tingene, det bare sådan blæser forbi en, og finde frihed på den måde. Nu er det så slog vi så op, fordi at hun fik arbejde på Facebook, og jeg blev optaget på designskolen, hvor jeg er i gang med min kandidatgrad i design. Design for play hedder den. Så nu bor jeg i Kolding. Men jeg vil gerne tale lidt mere om, det var sådan det her. Så det der skete sidste år, det var, at jeg tog til Indien. Min kammerat han ringede til mig, kommer du ikke lige til Indien? Og så sagde jeg helt sikkert, så lander jeg i Indien. Så lander jeg i Indien, og så tager jeg op til Himalaya, hvor jeg håbede på at se ham, så var han væk. Jeg er i Thailand. Går du ikke lige til Thailand? Går det? Så tog jeg til Thailand, så den rejse her sidste år, det var fuldstændig vanvittigt, og det var lige her, hvor at mit batteri bare begyndte at eksplodere igen. Indien er et fuldstændig sindssygt land. Altså, der er ikke noget, der kan sammenligne sig med Indien på absolut ingen måde. Altså herhjemme, ikke? Det der irriterer mig mest, ligesom for når jeg har været i Indien, så har jeg taget mit hoved af, så har jeg lagt det ind i en mikrobølgeovn, så har jeg sat timeren på 2 måneder, og så har mit hoved bare eksploderet. Og det der irriterer mig mest, når jeg kommer tilbage, det er lyskryds og folk, der går med hund i snor. Simpelthen fordi, at lyskryds, man kunne bare bruge sin fornuft. Altså hvis der ikke er nogen biler, så kører. Og folk, der går med hund i snor, altså kan du ikke bare kalde dem til dig, så bruge det, som du allerede godt ved. Men herhjemme, der lever vi bare i et land, hvor der er regler og love og systemer, som skal overholdes. I Indien, der er det omvendt. Så det der skete, da jeg kom hjem fra Indien, det var, at jeg troede, jeg havde fået bedbox. Jeg anmelder mine ting er blevet stjålet i Indien. Og så af en eller anden årsag, så siger jeg det samme til forsikringen. Bare at min ophæng er blevet stjålet i DSB-tog. Og så ringer de til mig og anmelder mig. Eller de vil anmelde mig ikke, men de talte om, sådan, okay, hvis den her, det giver simpelthen ikke mening. Altså vi bliver nødt til at få politiet ind over og anmelde dig for forsikringssvindel. Så på det her tidspunkt, der var jeg i praktik inde i UNICEF i København. Jeg snakkede rigtig meget med min mor. Jeg havde ikke noget sted at bo, fordi min kammerat han nemlig ikke lade mig overnatte hos ham, fordi at jeg måske havde bedbox, og vi kunne ikke finde ud af, hvad fanden det var. Så jeg snakkede meget med min mentor, som jeg har fået hjælp af Dues. Og vi fandt ud af, at jeg bare skulle skrive en lægeerklæring og sende den til forsikringen. Sige det til forsikringen, som de havde behov for at vide. Og så lå de senfaldet. Og det var altså bare for at sige, at vi lever i et samfund med regler og love, som man skal overholde. Og det var sådan lidt,
sådan skizofreni, det var sådan lidt get out of jail free card på den her møde. Så fik jeg hjernerystelse i marts, og det var sådan lidt det bedste, der kunne ske. Det der skete, det var, at jeg stod i en boksekamp, og det er rigtig godt at bruge min krop ligesom at finde balance i tingene. Så min modstander står sådan og sparer, så strækker han sin højre knytnæve mod mit venstre øje, fordi jeg lige prøvede at lave sådan en roundhouse kick på ham. Så ligger jeg sådan her, og så trækker han til sin højre øje, der bare højre arm rammer mit venstre øje, som bare gør, at jeg brækker knoglen bag mit venstre øje. Og så ligger jeg bare og er pisse træt, og det er bare så dejligt, fordi jeg ved lige præcis, hvad jeg skal gøre. Fordi jeg havde lært det, jeg Så det var super nice. Altså jeg brugte bare mine værktøjer, jeg kan mig selv roligt ned med eget selskab, jeg gjorde nogle gode ting for mig selv. Og så bare have den her viden om, at folk de passer på mig, og jeg passer på folk omkring mig. Det var bare den her mentalitet, jeg havde. I dag, i morgen. Nu er jeg her, og nød hvad som er. Simpelthen bare slap af. Bare slap af. Så ja, hvor jeg er i dag, hvordan håndterer jeg samfundets krav, kriser, impulser, forhold, karriere, studie, specielt fremtid, giftbørn og friværdi. Men det er også bare for at sige, at altså, alle de her ting, de kommer stadigvæk imod os, med mig. Men det er helt klart den måde, jeg har lært at håndtere de her idéer på, og finde ro og nærvær. Gennem al den her psykoedukation og så videre. Og der så min kæreste og jeg, vi er til bryllup i Indien. Det var bare sådan en lille bryllup, 250 mennesker 2 dage. Der var så meget mad, man kunne svømme i det, det var ikke sådan helt. Det var fuldstændig rigtigt. Men ikke i forhold til de andre indiske bryllupper, der var der flere tusind mennesker, det var en uge, så det er en anden liga. Så jo, altså hvad har jeg gjort for at komme videre? Jeg har lært at elske min modstand, fordi det er sådan lidt det, som jeg også gerne vil give videre til jer. Den indsigt, jeg har fået, det er, at den modstand, vi alle sammen oplever, jamen det er den modstand, vi har brug for at kunne leve, for at kunne elske os selv, for at kunne udvikle os. Og det er så, kan man sige, jeres på en måde opgave at skulle trække det ud af folk. Du vil bare se, at den modstand, du har nu, er noget, du skal lære at arbejde med, fordi den er her af en årsag. Og den årsag er, at du skal lære dig selv at kende, så du kan elske dig selv, sådan at verden kan elske dig, og sådan at tilværelsen ligesom fungerer på et spejl. Når du har det godt indeni, men så vil omverdenen også bare være dejligt, rolig og harmonisk. Så ja, jeg har bare gået sindssygt aggressivt til værks for at finde mening og ro og insistere på, at min diagnose har, og jeg har været en hjælp til at finde ud af, hvem jeg er, så jeg har lært at prioritere i forhold til de mål, jeg har, og den energi, jeg har, hvis nogle helt lavpraktiske ting, sådan, så lægger jeg mit skema, det der giver energi er grønt, det der tager energi er rødt, og så finder jeg bare balance gennem det, og så får jeg rigtig meget glæde af at bruge natur, vinterbader. Jeg har ikke min motorcykel længere, men jeg har min mountainbike stående i baggrunden, som jeg cykler på ofte, for ligesom at finde en frirum. Og så har jeg sådan et strategisk overblik her, sådan mere konkret, når okay, mine tanketeknikker, metoder, mine stressstrategier, de har bare været, at for det første, at alting kan udskydes. Det er noget, Rie har lært mig. Og så alting er noget, der forsvinder. This too shall pass. Tanker bare en tanker. Det kan virkelighed. Der er ikke noget uden for mig, som kan forstyrre min indre fred. Den skal man også have sin hjerne rundt om. Nu står jeg, fordi jeg lægger mig til at sove, så derfor så kan det vente til i morgen. Mine metoder, meditation, kugledyn, bare gøre ting halvt, bryde tingene op. Det med at udtrykke sig selv, kreativt, det er sådan noget. Så jeg har skrevet non-verbalt, at bare gør et eller andet, for ligesom at komme ud af hovedet, og så min farver i kalenderen her, og så har vi bestilt mine grøntsagskasser nogle gange, som det er bare rart at have nogle ting, der er planlagt. I stedet for at gå ud og handle, bestille nem.com, eller handle, når der ikke er så mange mennesker i supermarkedet, for at minimere indtryk. Det er ligesom det, der er pointen. Minimere indtryk. Min stressstrategi er at bruge mine Wazer, ligesom Kiki. Du havde din gård, og din kolonihave, og her der har jeg taget hjem til mine forældre på Turø, og bare lægget ud deres shelter i weekenderne. Så har jeg sådan arbejdet 2 uger intens på studiet, og så har jeg så taget hjem, og jeg kan lave noget som helst i en weekend. Og så den her med at skulle sige, hvad folk har brug for at høre, den kan være ret tricky i starten, men det er sådan, okay, du er i den her kontekst, så derfor så ved jeg, hvad du skal vide, for at forstå det, som jeg siger. Og så ikke sige så meget om, men nu skal du høre, at jeg har negativ skizofreni, så derfor så kan jeg godt finde på at prøve lidt. Lidt for meget, ikke? Så bare sådan, bare let it go.
Det jeg har gjort, det er at bruge mine levelinjer, og så har jeg bare spurgt og oplevet den tillid, der ligger i at få et svar, når man spørger om noget. Og det kan foregå på mange planer. Jeg kunne spørge nogle af jer, jeg kunne spørge nogle af mine venner, mine forældre, andre. Men jeg kunne også stille mig selv de her spørgsmål, skrive dem ned, noget jeg gik at tænke over. Og så vil svarene komme, eller det er i hvert fald det, jeg har oplevet, ved hjælp af impulser og indtryk og intuition og sådan pludselig opståede idéer. Men på en ground, altså det ikke stikker af. Så hvad jeg har gjort for at komme videre? Mine indsigter, mine handlinger, mine resultater. Jeg har skabt af kærlighed, derfor er jeg kærlighed. Jeg er skabt til at skabe kærlighed. Og den her indsigt af, at jeg er den vigtigste person i mit liv. Derfor må jeg lære mig selv at kende og elske mig selv. Og de handlinger, jeg har gjort, jamen det er at komme fra hovedet og ned i kroppen. Og jeg har givet udtryk for mit indre liv gennem poesitegninger, keramik. Jeg elsker at lave ting med mine hænder. Og det som har medført, det er, at jeg har en bachelor jeg er lærer, skolelærer. Og jeg er i gang med et speciale på designskolen, der handler om en lejende tilgang til selvindsigt. Og jeg har haft mange forskellige romantiske forhold, boet i forskellige byer og kørt Europa rundt på motorcykel. Jeg har rejst til Indien 2 gange. Og ja, så jeg underviser i keramik, og jeg underviser online. Så min konklusion er, at jamen, det var sådan lidt det, jeg startede med. Så jo mindre medicin jeg har taget, jo højere selvindsigt har jeg fået, men alt det, der ligger undervejs, det har været en kæmpe stor bølgegang. Men for hver gang jeg er kommet ned, så har det været en indsigt, jeg har brugt for at lære mig selv bedre at kende. Og det er ligesom det, jeg tror, der har gjort, at jeg kan stå her i dag og have 10 minutter til at skulle få et spørgsmål. Sådan, Thomas. Ja. Hej, nogle spørgsmål til Thomas. Ej, det var spændende at høre. Der er ikke meget, du ikke selv har svaret på, vel? Nej, Ja, det er præcis. det var faktisk præcis det, jeg også ville sige. Det er svært at finde på spørgsmål, og du kommer rigtig godt omkring. Så det er super godt. Ja. De tegninger, det er jo ikke så meget, som du har med her. Jeg har fundet et billede af det på Pinterest, og så havde jeg en projekt, og så blæste jeg op ligesom på samme måde, der stod et whiteboard dernede, så har jeg bare malet efter. Ja. Jeg ville gerne gøre noget, der så rigtig godt ud på rigtig kort tid, og så fandt jeg en måde at gøre det på. Ja. Men det er bare ret fint, fordi det jeg også primært behandler i Opus, og det jeg tit oplever, det er, at man kan mangle sprog for netop det der tanke. Så det der med at have nogle billeder på, hvordan det opleves, det fortæller mig ret meget, og det kan også være hjælpsomt. Så på en eller anden måde, så det kunne bare være helt fedt at have sådan en bog med billeder, der kunne beskrive, ikke? Altså på den måde, som du beskriver det på. Der er egentlig ikke, altså bare gå ind på Pinterest, og så skriver mental illness, så ligger de der alle sammen. Ja, så det som vi søger efter, det er der som regel allerede. Det skal bare lidt af hjælp til at finde derhen. Ja. Jeg tænker lidt på, om du spurgte vi også lidt dig om med din fremtid. Hvordan ser din fremtid ud om 10 år? Hvor er du henne? Hvad vil du gerne? Ja, præcis. Jamen altså, jeg drømmer selv om at have kørt en Ferrari. Okay. Det synes jeg bare kunne være mega fedt. Det var sådan en barndomsdrøm. Så prøver jeg sådan, okay, hvordan kan jeg så gøre det? Og det tror jeg kan gøre ved at bruge min egen fortælling til at inspirere andre mennesker, som har haft det meget værre end mig på forskellige måder. Så jeg har rigtig meget støtte og hjælp fra designskolen i Kolding, som i forvejen har lavet verdensindrende opfindelser. Så det er faktisk min udfordring er mere sådan, hvordan grounder jeg mig selv i det, jeg gerne vil. Det er mere sådan det der, altid komme med idéer. Fordi jeg vil også gerne have, jeg vil bo i forskellige lande, rejse på første klasse, have med en jetfly og sådan noget. Nå, men det synes jeg sgu da super fedt. Jeg tror, intentionen med det er egentlig bare at sige, at man skal gøre det, som gør en glad. Ja. Gør det, som gør en glad. Ja. Og så kan det være lige meget, hvad tosset det er. Ja. Men jeg synes, det du, sådan, når du beskriver, så beskriver du virkelig også sådan noget af det, man kan genkende sig i som primærbehandler. Den der meget fine rolle i, at unge mennesker, der er i Opus, skal netop få den her skizofreni-diagnose, men som samtidig skal i gang med livet, hvor man står på sidelinjen i forhold til det der med at skulle
og mange er måske også i gang med uddannelse, men lige pludselig så crasher tingene, og hvordan man på mest skånsomme vis kan være med til at kunne fastholde de her værdier og drømme, samtidig med, at man jo også har en følgesven i form af skizofreni. Jamen, det er din ven. Ja. Din ven. Som ligesom er der. Ja, præcis. Det er den modstand, du skal lære dig selv at kende igennem. Ja. Den er der en årsag. Ja. Og det kan være lidt hårdt at få at vide, men det er sgu også bare sandheden, altså. Ja. Og så er det jo der, I kan støtte med jeres professionelle baggrund på den bedst mulige måde. Altså, jeg har jo gjort det så mange gange før. Det er derfor, at vi er her. Vi er ligesom et resultat af jeres gode behandling er, at Kiki og Erden kan stå her i dag. Så I kan også være stolte over det, som I allerede gør, og anerkende jeres praksis i virkelig høj grad. Ligesom på en måde samfundets helte. Tak, Thomas. For fanden. Ja. Men jeg tror også, der er altså også noget almen i det. Jeg tænker, alle her kunne faktisk have glæde af at lave sådan en opstilling, som du har gjort. Hvad udfordringer er der, og hvad er mine strategier, og hvad er mit mål? Altså, så man lige var helt opmærksom på, at det er faktisk nu, at jeg skal gå over i min kolonihave. Det er faktisk derfor, at jeg vælger at trække stikkert og melde afbud til det. Det er ikke bare fordi, at jeg ikke gider, det er faktisk fordi, jeg passer på mig selv. Så jeg tænker, at de fine slides, du havde, der var mange af dem, det kunne de andre have glæde af, at man satte os ned og egentlig beskrive, hvordan vi takler livet. Ja. Og det, man skulle takle livet, handler lige så meget om at skulle sige ja, som det handler om at skulle sige nej eller afbud. Og så forstå nejet som, at jeg elsker mig selv så højt, at derfor så tillader jeg mig at skulle sige nej til dig. Og når at du ved, at jeg siger nej, så ved du også, at jeg elsker mig selv rigtig højt, sådan at du kan gøre det samme. Så når du siger nej, så elsker jeg dig mere, og når jeg siger nej, så elsker jeg dig også, så elsker jeg mig selv. Og ligesom komme til en erkendelse af, hvad nejet betyder, og hvad jaet betyder, ikke? Fordi det er jo det samme, man har en rød pille, man har en blå pille. Hvad skal man ligesom vælge, ikke? Og den her sokratiske måde at skulle forstå tilværelsen på igennem valg, altså valg og konsekvenser. En selvindsigt og nuværende nærværende energi, man har inde i sig selv, og de følelser, der kommer, når man forestiller sig en bestemt situation udfolde sig. Er det en tryg følelse, eller er det en mere ængstelig, bange følelse? Og så på den måde ligesom skille op, okay, men hvis jeg gerne vil lidt af det, fint, så burde det bare halvt op. Ja. Jamen jeg sidder sådan og tænker lidt over, altså jeg synes det har været utrolig inspirerende at høre jer begge to. Jeg sidder jo i døgnpsykiatrien, og hvor tit vi hører ordet medicinsvigt, altså det her med, og det her med at møde jer, som ligesom har været igennem hele det her forløb. I har mestringsstrategier, I tager ikke medicin mere, medicin har hjulpet med noget, det er ikke ensbetydende med, at man tager det for altid, men jeg synes det er rigtig rart at høre, fordi at jeg som person skinner igennem, hvad er det, der betyder noget for jer, hvem er I? Hvorimod, at nogle gange, når vi møder nogen, der er rigtig, rigtig dårlige, det er jo derfor, de bliver indlagt. Det er kun derfor, man bliver indlagt i dag. Så er man virkelig skidt og har haft det skidt rigtig lang tid, ikke? Fordi i dag, der må man jo for eksempel ikke ringe til folk en måned eller 2 måneder senere og høre, hvordan går det i selv. Så jeg ser jo kun folk, når de er rigtig, rigtig dårlige. Så derfor er det også rart at sige, man får det også godt. Mange får det rigtig godt igen og finder ud af, hvad er det egentlig, jeg gerne vil bruge mit liv til, i stedet for kun lige at overleve dagen på måfå, ikke? Så det er enormt dejligt at høre jeres fortællinger. Høre jeres erfaringer. Jeg vil sige til, hvis vi må komme tilbage. Gerne. Ja, gerne. Men altså, vores tid er jo faktisk ved at være gået. Så skal vi ikke bare give et stort bifald og et varmt tak. Tak. Tak.